Velkommen til den her video. Mit navn det er Lars Holm Sørensen, og jeg er tilgængelighedskonsulent i firmaet Diversa. Udover det så er jeg blind, og jeg bruger et skærmlæserprogram, det vil sige et program, der læser op for mig, hvad der står på skærmen. Og jeg vil lige demonstrere, hvordan det kan være et problem med de her cookie-accept-vinduer, der er på mange hjemmesider, hvis de ikke er implementeret ordentligt i forhold til tilgængeligheden eller webtilgængelighed. Jeg er kommet ind på den her hjemmeside, og mit skærmlæserprogram det begynder her som udgangspunkt bare at læse op i toppen af skærmen. Prøv at se, når jeg begynder at læse her. Henvisning om Kulturstyrelsen. Henvisning nyheder. Henvisning publikationer. Henvisning sites og databaser. Besagt. Henvisning kontakt. Jamen, jeg er kommet hen til noget, der hedder kontakt. Det kan være, at jeg gerne vil vide noget om, hvordan jeg kontakter Kulturstyrelsen her, så det trykker jeg på. Tryk. Besagt. Henvisning kontakt. Og jeg kommer ind til synligheden på en ny hjemmeside. Jeg kan altså navigere rundt på den her hjemmeside, men jeg får faktisk ikke at vide, at der oven i det hele er den her boks, der, hvor jeg skal tage det her valg, om jeg vil acceptere cookies eller ej. Og det er et spørgsmål om, at det her det er implementeret på en måde, som et skærmlæserprogram simpelthen ikke bliver gjort opmærksom på, at der er den her boks. Og det er jo lidt ærgerligt.